Kender du det? Din uh, inbox er fuldstændig fyldt med mails, som uh, du skal svare på, eller som kræver et stykke arbejde. Men uh, problemet er bare, at du har ikke tid til at løse de her opgaver lige nu, og uh, faren er, at du kommer til at glemme dem, og det kan blive til stor frustration for dig selv eller for andre. Et lille godt fif er, at når man arbejder i Outlook, så kan man tage sådan en mail og trække den ned til sin kalender, og når man slipper musen, så dukker der en ny kalenderaftale op. Her står der lidt beskrevet for mailen. Man kan selv klikke og skrive nyt. Man kan også gå ind og vælge dato, tidsrum og tilføje et sted for aftalen. Man kan også gå ind og klikke på planlægningsassistenten. Og det smarte ved det er, at man kan se, jamen, hvornår er der tid i min kalender til, at jeg kan udføre den her opgave. Jeg kan se, at jeg kan lave den her opgave øh, om eftermiddagen den 25. november. Klikker her og trækker lidt med musen, og jeg vælger, at det tager en time, og jeg hopper tilbage til min aftale. Og øh, ja, jeg har egentlig ikke mere, jeg skal skrive her, så jeg trykker på Gem og Luk. Og hvis jeg går ned i min kalender nu, så vil jeg kunne se, at ved den... 25. november, ja, der er min aftale kommet på plads, og nu har jeg den liggende, så jeg ikke glemmer at få løst opgaven.